hedder Heidi Lohballe. Det første nummer, det er min samfundskritik, som jeg jo godt kan lide, at vi kigger på dem, der også måske ikke altid har det så nemt her i samfundet. Jeg har også selv oplevet lidt af hver i mit liv, så dem synes jeg, man skal huske. Ja, jeg håber, I både lytter og ser med, og kom endelig ind på teateret og se os altså. Et sted i kvarteret, spacerer aftentur i en basefarvet vinjakke. Han har et cashew-ur. Han arbejder i borgerservice og sidder hver dag på sin plads. Han nu steder frikort og hjælper folk med at få et pas. Midt om natten er en voldsforbryder, serie mord og psykopat. Ja, om natten er en voldsforbryder, serie mord og psykopat. Psykopat.